Hej Thomas, vi har lige nogle spørgsmål til dig. Ja, vi vil gerne spørge dig om, hvad gør du for at få dine kunder til at blive på Facebook? Jeg motiverer dem til at lave noget indhold. Jeg skal forstå spørgsmålet helt rigtigt. Hvis jeg for eksempel hjælper Schoolcamp herovre med at komme i gang, og når jeg så slipper ham igen som forretning, hvordan jeg sikrer, at han skriver videre. Er det det, der er spørgsmål? Ja, præcis. Ja. Jeg kigger op. Det her det er vi en time om at gennemgå på et kursus. Nu tager jeg den på 2 minutter. Er I klar? På Facebook kan man opdatere med tekst. Man kan opdatere med billeder. Man kan smide en video på. Man kan lægge et link. Man kan stille spørgsmål. Det er sådan de klassiske, det er det, man kan på Facebook, når man vil sige noget. Så siger man, okay, hjemme i den kreative afdeling i virksomheden, der må det ikke gå i stå. Vi må have gang i noget brainstorm, så vi aldrig løber tør for noget at snakke om. Man kan lave et portræt af chefen. Man kan starte en debat. Man kan lave en konkurrence. Man kan stille spørgsmål. Minder om den debatten, men man kan også bare stille spørgsmål, så er det ikke så meget debat. Så kan man lave en meningsmåling. Så kan man brainstorme videre. Portræt eksternt, portræt internt. Og aller nederst, så står der, en gang imellem kan man fandme også sælge. Den skal man huske, for vi skal indrømme, hvorfor vi er her, og hvorfor vi vælger at bruge vores tid på det her. Lav sådan en firkant her med en brainstorm nedad, og mulighederne udad, og siger, okay, uge 1. Hvad skal vi gøre? Vi starter med et portræt af virksomheden. Skal vi vælge det i tekst, billede eller video? Vi laver sgu video, fordi nu, det får vi lige lavet, ikke? Det er fint. Det er uge 1. En af dagene. Lad os sige, at vi skal opdatere, skal man også tænke over, hvor tit opdaterer vi? 2 gange om ugen. Okay, video den ene. Lad os lave en debat om fredagen i tekst. Godt. Så har vi uge 1. Hvad gør vi i uge 2, venner? Brainstorm. Kan vi sælge? Ja, skulle vi ikke sælge? Okay, vi sælger om mandagen. Hvordan sælger vi? Skal vi ikke lægge et link? Jo. Godt, hvad skal vi lave om torsdagen? Lad os prøve at lave noget simpelt. Starte en debat og lægge det op som et billede. Læg 2 billeder op, hvad så stemmer folk eller et eller andet. Punktum. Det var en time på et kursus, det her. Noter den der som, for at svare på de spørgsmål, lav brainstorm på typer af shit. De er der, mand. Alt muligt interessant. Den er noget nemt nok. Den kan alle finde på. Og tit og ofte er der for meget det pisse hernede. Der skal være 10 af de andre, 12, 15 af de andre. Og når man går kold, folder man den her ud og kigger på krydser og tænker, hvor er det lang tid siden, der har siddet et kryds? Okay? Dan, han vil gerne lige stille det næste spørgsmål. Hvorfor og hvordan markedsfører firmaer på de sociale medier? Synes jeg har en god en, fordi det tit så siger man, vores butik, det er primært vores hjemmeside, og så er det vores telefon, der ringer, og eller vi har en butik, ikke? Det er ikke altid, hvis man sælger noget, der kan sælges via en telefon, og jeg er ikke sikker, at man har den her. Det er sådan en flot butik, ikke? Så er vi her. Så skal vi have skaffet nogle kunder, så går man i markedsføringstankegangen, og så er det telefonen nogle gange ringer hos mig. Det er fint nok, de siger, de har hørt, de skal tale med, men de kommer med den der, Thomas, har vi besluttet os for at lave noget reklame. Så siger jeg, har I mere? Efter de der 14 dage, har I en plan, som du spørger til der? Og tit og ofte, så er de sådan, vi overvejede tv, det er for dyrt. Så radio, det kan vi lige skrave sammen til lokalradioen. Lokale annoncer, det kører vi i øjeblikket, og nu tænkte vi Facebook. Så jeg, stop, mand. Byg noget op på Facebook. Og det der med at købe noget reklame et andet sted, det er slet ikke med i den her model herovre. Sig til hjemmesiden, vi er på Facebook. Sig på Facebook, at man skal tjekke hjemmesiden. Sig på hjemmesiden, man skal komme ned i butikken. Stå i butikken og sige, følg os på Facebook. Stå til foredrag og sige, ring i morgen. Når du taler med min telefon og siger, husk, det kan du læse om på mit nyhedsbrev. Skriv i nyhedsbrevet, at der ligger en ny artikel der, og her kan du købe noget, du også kan købe her. Og hvis du signer op på vores nyhedsbrev nede i butikken, får du en æske gajoler. Og hvad kan vi mere finde på? På hjemmesiden står telefonnummeret, i telefonen siger, tjek min hjemmeside. Alle krydserne skal være her. Telefonen siger, du kommer ned og besøger os. Og så siger at tv og radio og annoncer, de hænger herude, så siger du sådan der. Og så siger du, kom ind i møllen, ikke? Det var tv'et, der hang her. Den der synes jeg er vildt god, fordi den har smidt Facebook med ind i en suppe. Mens de her mediekanaler her, nu så tager vi radioen.
De hænger mere herude, så kører man også noget i en lokalavis. Og klarer meget godt, gør ikke det? Det var, jeg ved godt, at det her spørgsmål, når du siger, hvad er det, så kan det ikke være en plan? Jo, det er et langt spørgsmål. Det første, jeg svarer på nu, jeg har én ting mere om det, det er, ryk lige Facebook ind og accepter, at det ikke er sådan noget, man går hen til og laver et eller andet, og så var det, og så kommer man tilbage igen. Og når du så spørger, om der skal være en del af en plan af det, vi gør på Facebook, ja, så plukker du de ting, jeg allerede har sagt, og siger, Facebook, hvorfor gør vi det her? Det gør vi for at opbygge en status som the cool guy, the go-to guy i nichen. Den, som andre peger på camps. Find en hensigt, der ligger lige her omkring. Efter du har tænkt hensigt, jeg går ind for at hjælpe med, den skal du fuldende den her sætning, med artikler, rådgivning, små smagsprøver, for eksempel et freebie-kursus. Så har du en plan her. Fordi så ved du, hvad du skal lave i morgen. Tak for hjælpen.